lavet i mange år. Specielt når jeg er ude og optræde uden for Danmarks grænser. Joken gik på, at jeg var fra Egypten. Og jeg sagde, at vi egypter er de stolteste araber. Fordi vi byggede pyramiderne for 5.000 år siden. Vi har ikke bedrevet noget siden, men vi er stadigvæk stolte. Den joke kan jeg ikke lave mere, fordi nu har vi bedrevet noget. Vi har bedrevet det, at vi har overvåget frygten. Frygten for, at man ikke kan leve i frihed. Vi har vist, at vi kan. Jeg har aldrig været stoltere, end jeg er i dag, af mine egyptiske rødder. Jeg har aldrig set de ting, der sker i Egypten før. Hvis nogen havde sagt til mig, at egypterne vil arrangere en demonstration med 1 million mennesker, uden politi og uden hæren, så havde jeg sagt, det kan aldrig lade sig gøre. De har modbevist mig, og jeg synes, det er fantastisk sejt. De har overvundet frygten på 2 plan. Den fysiske frygt med at møde op, og den mentale frygt. Og det er den mentale frygt, der er den største. Det er bare trist at se, at den mentale frygt stadigvæk eksisterer i folks hoveder. Nogle mennesker i Egypten frygter stadigvæk det, der skal komme. Mennesker herhjemme, mennesker jeg troede, der var demokratiske, frygter også det, der skal komme. Lad være med at frygte. Håb på det bedste. Jeg har et håb. Et håb har jeg. Jeg håber på, at der kommer demokratiske valg i Egypten. Jeg håber på, at jeg vil kunne stå på Madane Tahrir, Frihedens Plads, og kunne lave jokes og satire med de mennesker, der stiller op til det demokratiske valg. Det er mit håb, det er min drøm, og jeg ved, den kommer til at gå i opfyldelse. Jeg vil ikke sige meget mere. Tusind tak til alle jer, der mødte op.